Hej og velkommen til Flemmings Lækkerier, til endnu en special af de programmer, jeg har valgt at kalde min livret. Og der skal ikke laves mad i dag, vi skal snakke lidt om mad, men også rigtig meget om min gæsts liv. Og faktisk så er det ikke en gæst her i huset, nej, jeg var hjemme hos dagens gæst, der er min navnebror Flemming Jensen. Så lad os tage et smut til Farum. Flemming Jensen. Velkommen til min livret, eller din livret. Ja, velkommen til mit hus. Ja, mange tak. Det var pænt af dig, at du ville se mig herhjemme. Ja. Det er jo et nyt program, det her, kan man sige. Meget nyt. Og du er den tredje gæst. Ja. Og jeg er meget glad for, at du har sagt ja til at være med. Den tredje, man er jo ikke med. Man er jo ikke meget for at være med i et brugt program. Nej. Nej. Men helt brugt er det jo ikke. Prøv at høre. Det her handler jo lidt om mad, men rigtig meget om dig og dit liv. Og jeg vil godt lige starte med at sige tak for valget af kop her. Ja. Der er en gris på. Jamen, det var fordi, vi ikke havde den med ko. Den ja. Havde du bedt om. Du har faktisk taget den med ko. Ja, der er ko, men den er, det er jo slet ikke den samme. Nå, det er ikke den samme. Nej, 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 det er jo slet ikke samme. Men det er en udmærket kaffe, vil jeg sige. Det der er sådan en lidt fancy kop, som vores børn har købt med hjem fra Schweiz. Og ja. Men den der, det er god gammeldags dyretegning. Sådan. Ja. Jeg er meget glad for den. Nu skal jeg lige, jeg har jo researchet lidt, det skal man jo. Ja. Og jeg kunne se, der stod født i Sneserød Sogn. Ja. Hvor ligger det hen, hvis man ikke er herfra? Ja, eller måske derfra. Eller derfra, ja. Ja. Jamen, det er Sydsjælland. Altså, jeg er i virkeligheden født i Tappernøje, for det var en hjemmefødsel. Okay. Ud fra 72 km stenen på hovedvej 2 i Tappernøje. Der er jeg født, der boede de første 7 år. Ja. Når så mor Betty, hun kaldte ud af vinduet, at nu skal vi spise. Hvad var så det bedste, der kunne stå på tallerkenen, når du kom ind? Ja, det mest imponerende forløb er, at du kender min mors fornavn. Men ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg ved ikke. Altså, jeg har ikke erindring om nogen speciel livret, men jeg ved, at noget af det, der var fest omkring, det var den stegte and. Ja. Min mor havde jo gået på det, vi kalder Sorø Sauce Akademi. Ja, den findes stadig. Ja. Jeg var sammen med en i forgårs, der gik dernede. Det er sådan en husholdningsskole, der på Ankerhus hedder det. Ja. Og der er sådan, det er, min mor lavede mad på meget, meget gammeldags måde. Ja. Og vi taler jo om i familien, at over, der har sikkert været nogle puder, hvor der er broderet et eller andet, hvor der står, sovsen kan simpelthen ikke blive tyk nok. Okay, det er den. Og hun slags, var ja. Sådan en, der... rødt kød var ikke hende. Altså, nej. Men det var jo nok lige så meget, fordi min far var... han var ikke gastronom der overhovedet. Altså, det har været noget med, at han ville gerne have maden kunne spises hurtigt, så derfor skulle den helst være gennemstegt. Okay. Ja, fordi der måtte helst ikke gå for lang tid mellem cigaretterne. Nå, okay. Det var det, der var galt. men hvad var det? Men altså, juleanden, det var... Det, hvis jeg skal komme i tanke om... Hvis jeg skal, og det skal, det jeg skal jo, du, ja. Komme i tanke om et eller andet måltid fra mig, så er det juleanden, hvor skindet altid var meget, meget sprødt. Det var resten af den desværre også. Ja, okay. Det er lidt uheldigt, vil jeg sige. Ja. Men det var fedt, og så de brune kartofler. Det var godt. Ja. Ja. Og det er jo også god mad, det kan vi hurtigt blive enige om. Kan du stadig godt lide juleanden? Ja, vi elsker and her i huset. Og det er også fantastisk. Vi elsker and. Det er, og nu kan den jo laves på andre måder, og måske behøver man ikke gennemstege den. Nej, den må godt være lidt rosa, ikke? Ja. Jeg har faktisk også fundet ud af noget, som jeg har muligvis fået at vide før, men det var i hvert fald nyt for mig i dag. Det er jo det gode ved at være glemsom. Ja. Du har været ulveunge, ja. Da du var 10 år gammel. Ja, det må have været omkring det. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg har jo tit folk sige, hvor længe har du været skuespiller? Fordi de siger, du er jo egentlig læreruddannet og sådan noget. Ja. Og det var, jeg var også lærer i nogle år, indtil den ikke gik længere. Ja. Jeg tror ikke, jeg har noget at gøre ubodelig skade. Men jeg debuterede faktisk i en titelrolle. Ja. I den meget store, vel nok en af de bedste danske film, der nogensinde er lavet. Og som burde have fået en international karriere. Den hedder Far til Fire og Ulveungerne. Ja, ja. Og jeg spillede en af ulveungerne. Ja. Havde du så replik? Altså... Jeg havde replik, ja. Det var jo noget af det, jeg var mest glad for. Det var,
Jeg var meget stolt af det, fordi jeg kunne huske, at jeg havde... Og igen må jeg sige nok en af de bedste replikker, der er skrevet til lærret. Ja. Nemlig den er en af ulvungerne skulle sige, jeg bryder mig ikke om havregrød. Ah. Og de skulle finde ud af, hvem er os. Vi løb jo ellers bare rundt i baggrunden og sådan noget, men vi var med. Vi havde 20 filmdage, tror jeg. Så det var en stor oplevelse. Okay, og var sammen med ham der lille Per, der var en stor stjerne og så videre. I dag ville han nok have været influencer, så han ikke havde behøvet at skulle kunne så meget. Men så valgte de tre ud. Der så var ligesom til en casting på at sige den der replik. Jeg husker, jeg rystede over kroppen, så vi sagde tre. Og så sagde vi det alle tre, jeg bryder mig ikke om havregrød. Og så fik jeg den sgu. Og jeg husker, jeg har talt om det, og jeg har fortalt børnebørnene om det. Så en eftermiddag, så blev den sendt i fjernsynet. Og jeg sagde, nu skal I se, der er farfar med. Og i starten, der vi løb jo rundt ved ulvungen, og så jeg sagde, det er ham der, det er ham med huen. Så sagde jeg, de har sgu da alle sammen huer på mig. Men så kan I se nu her om lidt. Så kommer det, jeg kan ikke huske, hvor i filmen det er, men der er et tidspunkt, hvor der er en, der siger, jeg bryder mig ikke om havregrød. Det er mig. Ja. Så sad de jo spændt og ventede på, hvornår farfar kom. Ja. Så endelig, så kom ulvungen, der sagde, jeg bryder mig ikke om. Så var det sgu ikke mig. Nej. Jeg har husket forkert. Så du var ikke det? Nej. Jeg har villet det så meget. Så i mit hoved, jeg løg jo ikke for mine egne børnebørn. Det kunne jeg ikke drømme om. Og og det har været svært at få skabt troværdighed over, hvad farfar fortæller om. Ja, det vil jeg tro. Det var meget tænkt, at man kan gå og bilde sig selv. Det er et... At man havde, at det var mig, der fik replikken. Det var det ikke. Det var det ikke. Nej. Men du har sagt det til castingen. Ja, til castingen. Ja. Det kan da også noget. Flemming, lad os spole en lille smule frem, fordi du har været lidt inde på det. Du valgte at læse til lærer. Ja. Var det sådan en drøm, du havde? Altså, var det Nej, det var, det, jeg havde ikke noget imod det. Nej. Men altså, egentlig gik jeg på universitetet for at læse dansk og tysk. Ja. Og det begyndte jeg også på, men der var to ting ved det. Dels følte jeg, at universitetet var et meget umodent foretagende. Okay. Nu passede det meget godt, for jeg var også meget umoden. Fordi det er den anden grund til, at jeg ligesom synes, at den var helt gal, det var, at jeg kendte nogle af dem lidt for godt. Og der var et værtshus, der hed Lille Apotek, hvor man kunne sidde og rafle. Og efterhånden så blev det meste af studietiden til, at vi sad og drak øl og raflede dernede. Ja. Og så på et tidspunkt, jeg tror det har været efter 3 måneder eller sådan noget, så sagde jeg, at det her, den kører altså i grøften, den her, ikke? Ja. Dels synes jeg, som sagt, at jeg synes, at undervisningsformen var meget uselvstændiggørende. Ja. Jeg prøvede mig ikke om det. Altså, jeg hører meget af dansk litteratur og tysk, men jeg synes, studiet var latterligt. Og så det andet, synes jeg, lidt for godt om. Så sagde jeg, at jeg må hellere få overstået min værnepligt. Ja. Og så meldte jeg mig. Jeg gik på session, og sagde, at jeg gerne ind med det samme. Og det kom jeg så også. Og der kan jeg huske, at... Fordi hvor skal man så hen? Kan man så i militæret, eller hvad pokker skal man hen? Og der stod man jo i sine underbukser og alt sådan noget. Og der blev det så valgt for mig, fordi der var en læge, der skulle være morsom. Fordi altså, så sagde han, ja, hvor skal vi så hen? Skal du i flyvevåbnet, eller skal du det? Så sagde lægen, vil du være med de der platfødder? Så skal du der, du skal i søværnet, for så kan du bedre stå fast på dækket. Bum, så går jeg i søværnet, fordi der var en læge, der skulle være morsom. Okay. Og så, nu kom jeg jo dengang, var man jo længe, når man var værnepligtig. Og der gik et forfærdeligt rygte om, at alle dem, der var altså på rekrutskolen i Autorød, der gik der en forfærdelig historie om, at alle dem, der havde studentereksamen, de skulle tages til sergeant, og det ville blive 2 år så. Ja. Og så var vi nogle af os, der havde studentereksamen, der sagde, at vi melder os sgu frivilligt som korporal, for det er kun 18 måneder, så sparer vi 6 måneder. Så jeg meldte mig som korporal, og så da det blev afgjort, hvem der skulle have det. Der var ikke én student, der blev taget til sergeant. Sådan. Så jeg var altså ind i 1,5 år, og hvor det ene år sad jeg på Bornholm. Ja. Nede under
der er noget, der hedder Marinestation Rytterknægten. Ja. Det var også en flyverstation, noget, der hedder Sægen. Det ligger lige, der er et kæmpe, og det er der stadig, der er et kæmpe underjordisk anlæg under Rytterknægten. Ja. Der er det største punkt, højeste punkt på Bornholm. Og jeg kan stadigvæk huske op i det der tårn. Jeg ved ikke, om det stadig er der, fordi der var sådan fire, der er et firkantet plateau ovenpå, hvor man kan gå uden for tårnet, så kan man gå der og kigge. Og så det, der vendte ind mod os, hvor der var, det var ganske vist underjordisk, men der var jo antenner og alt muligt andet. Der var der sådan et stort skilt. Det var sådan typisk dansk forsvar dengang i hvert fald. Det var, fotografering til denne side er forbudt, da der er tale om hemmelige militære installationer. Okay. Og det rettede man så, så måske så, efter. Ja. Så der sad jeg i et år og spillede Ludo. Det var sådan clearet til hem, altså til hemmelig, til secret og sådan noget. Så var det, så skulle vi, når der så kom et eller andet, der var i kode, så skulle jeg knække koden, som vi havde. Så det var det, jeg var ansat. Og hvis jeg var der om natten, så var der så en, der ikke var uddannet til det, som så havde nattevagten, og så lå jeg og sov i et værelse ved siden af, der var uddannet til det der, og clearet. De var rundt og spørger min grønthandler og min gamle spejderleder og alt muligt. Okay. Og fordi vi skulle godkendes til hemmeligt og sådan noget. Men så blev vi så, hvis der kom sådan noget om natten, så blev vi så vækket. Men, nu får du lige en historie, og den er rigtig. Fordi der var så Futter, kan jeg huske. Det var ham, der skulle holde vagt derude. Og han havde haft fri 3 dage, så han var ude og fiske. Og der var han pissetræt, han havde haft meget at gøre. Så havde han var træt, så han satte 3 kontorstole i forlængelse af hinanden, og så slog han alarmen fra på alle telefjernskriverne. Der var jo ikke internet og sådan noget dengang. Så alle telefjernskriverne, der slog han, for der plejede om natten, der kom aldrig andet end farvands efterretning og sådan noget. Så han slog alarmen fra, så lagde han sig til at sove på de der, og så næste morgen, så kom han og vækkede mig. Jeg sagde, du må fandme komme ind, det er, fordi hele gulvet er fyldt med papir. Det var den nat, hvor russerne var gået ind i Tjekkoslovakiet. Nå. Og det er derfor, der kom en stor skandale bagefter, fordi der var ingen, der kunne forstå, hvorfor Ekstrabladet havde fået nyheden før Forsvarsministeriet. Det var fordi dengang, der var Bornholm indfaldsvejen til det. Og det vil sige, at det stoppede, fordi Futter lå og sov på 3 kontorstole. De er rent på bøjsen. Sådan. Det er jo en lidt kilden affære. Jeg ved ikke, om det, har det, er det kommet offentligt? Altså. Jeg har skrevet det i mine memoarer, okay. Og jeg er ikke blevet retsforfulgt. Nej. Altså, jeg må ligesom sige, at det gør nok ikke så meget. Nej. Så meget med. Så kan jeg også afsløre i den forbindelse, så vidste vi jo, at nu kan det ikke vare længe. Så kommer der alarm, og så bliver alt orlov inddraget. Og det ville jo, den ville jo også komme til os. Ja. Og så vidt der havde vagten der, jeg skulle med eftermiddag. Dengang var der eftermiddagsbåd fra København, fra Rønne til København. Hammershus, tror jeg, båden hed. Og den gik om eftermiddagen. Og jeg skulle hjem på et 4-dages orlov. Og jeg siger, for satan, hvis de inddrager alt orlov, så kom den der og inddrog de alt orlov. Og vi var 2, der skulle med den der. Så tog vi den, og så lagde vi det ind nederst i bunken, ned under en hel masse kedelige ting. Og så, lige så når vi havde fri, så piskede vi ned til båden, så sad vi deroppe på båden, så vi militærpolitiet, de kom kørende og gik ombord. Nej! Ja, og så tænkte vi, shit, hvorfor så gemte vi os? og så gik de fra bord, og så kom vi frem igen. Så jeg nåede at få 1½ dag derhjemme, men de ringede jo og sagde, hallo? Ej, det er vel nok ærgerligt. Det er bare, vi dog havde vidst det, så kunne vi have det. Vidste vi sørme ikke. Nej, Flemming dog. Ja. Jeg gætter på, fordi din ret nummer 2, det er røget sild, og jeg er ret sikker på, at det er fra den tid. Det er simpelthen ikke korrekt. Nå, nej. Fordi, men det er jo der, jeg ligesom fik noget Bornholm-forbindelse, fordi så skete der det, at da jeg kom hjem, så tænkte jeg, skal jeg nu gå i gang på universitetet igen? Men så tænkte jeg, jeg vil i virkeligheden hellere vide lidt om meget, end meget om lidt. Det er også en god plan, faktisk. Ja, fordi universitetet, det var jo sådan smalt, ikke? Ja. Hvorimod læreruddannelsen var dengang, det var jo dengang, man lagde vægt på, at man kunne skrive korrekt og sådan noget. Ikke? Så det var en anden form for uddannelse end nu. Ja. Men, og der havde ens linjefag, det galt som en bifagseksamen til
til studentereksamen, til til seminariet til kan-mag, hvis man havde været kan-mag, så ville det nogenlunde særligt svare til en bifagseksamen. Og jeg må sige, det fortrød jeg faktisk ikke. Okay. Fordi det har været en dejlig og bredere uddannelse. Og det også medførte, det var, at vi var nogen, der begyndte at lave amatørrevyer på seminariet. Og der mødte jeg, der var især nogen, der havde nogle formidable musikalske forbindelser til nogle af Danmarks bedste jazzmusikere. Okay. Og så var der en Søren Vestergaard Mikkelsen, som bor på Bornholm den dag i dag. Men han var lægens søn fra Nexø. Og han gik på den der læreuddannelse. Han gik lige en klasse over mig. Og da så hans sidste eksamen nærmede sig, så lige pludselig gik det op for Søren, at når han nu forlod seminariet, og han havde ikke tænkt på det før, så ville det jo betyde, at han ville komme til at undervise børn. Og det var han jo ikke meget for. Nej. Fordi han havde det meget fint på seminariet. Det var sådan dejligt, og han sendte sit vasktøj tilbage til Bornholm hver en gang om ugen, og så fik han rent over, han blev passet meget. Og så forklarede han sin far, at det der med at undervise børn, det var, han kunne godt lide at gå på seminariet, men det der med at undervise børn, det var han ikke meget, de larmer, og altså, det kunne far godt forstå. Okay. Og så tænkte far, hvad er det, Søren er god til? Og det vidste vi jo alle sammen, hvad han var god til. Og far, han gik så straks ud og købte et værtshus til ham nede i Snogebæk. Far var en forholdsvis rig mand. Ja. Så han købte, det hedder stadig Sørens værtshus, det ligger over i Snogebæk på Bornholm. Og der ville han jo gerne have lidt opmærksomhed på det. Så vi, der havde spillet revy, der kom han og spurgte os, om vi ikke kunne tænke os, hvis han nu sørgede for, at vi fik et sommerhus, der var, om vi så ikke kunne lave revy i Snogebæk, for der var kommet et nyt røgeri. Og så gjorde de det, at de, når de var færdige med at arbejde om dagen, så strøede de savsmuld på gulvet, og så var der lavet en scene af nogle silkasser, og de rydde lige opsat stole ind. Det var fantastisk. Ja. Og det var sgu meget godt, og musikken var i hvert fald helt i top, for det var nogle af Danmarks bedste, bedste musikere. Ja. Og så var det i meget høj grad mig, der skrev den, og et par af musikerne kunne også optræde. Og sådan. Ja. Det var sgu ikke så tosset. Nej, det var ganske udmærket. Og det var sådan set der, jeg blev opdaget. Ja. Skuespilleren Erik Vedersø, der svær ikke er blandt os mere, han havde forbindelse til Danmarks ældste revyteater, Rottefælden, som altid skulle præsentere en ny person. Det var som regel en kvinde, som lige var udklækket fra teaterskolen i Odense. Ja. Elevskolen, det kan i Odense. Sådan vi Pia Rosenbaum, Lisbeth Dahl og sådan. Det, der er mange af dem. Det år, der var der ikke rigtig en pige. Så sagde han, vi skal have et nyt ansigt. Og så havde jeg ikke været, så jamen, jeg har set ham det år. Det, han er sgu meget sjov og sådan noget. Og så kom de og spurgte mig, om jeg kunne have lyst til at lave aflægge en prøve, og så kørte videre der. Ja. Men se der, ved at spille på det der røgeri, der havde jeg jo en hel sommer. Vi spillede ret længe, hvor jeg spiste røget sild hele tiden. Ja. Frisk røget sild, det var jo dengang, at man kunne fange sild på Bornholm. Ja. Nu får de jo det sent. Ja, det er helt skønt. De får dem udefra. Ja. Ja, det er jo vanvittigt. Ja. Men dengang, der fiskede de jo selv. Så det var friske sager og vi sendte. Så jeg havde simpelthen, jeg har gjort det 3 somre, og de 3 somre, der jeg spiste sild hele tiden. Det er også sundt. Det er vældig godt, ja. Ja, det er vældig godt, ja. Det kunne du godt lide, så. Ja, jeg spiste. Og du blev ikke træt af det? Nej. Nej? Det gør jeg faktisk ikke. Det har jo ikke gjort det hver dag, vel, men altså, det var sådan, vi spiste rigtig mange sild. Så det er sådan en, noget foder, der har passet i mit. Ja, det må man sige. Flemming, du blev jo lærer, og du underviste faktisk børn, selvom de larmer, ikke? Jo. Ja. Jeg kunne også godt lide det. Tænk dig her, for 3 dage siden, der var jeg ude at spise frokost med en af mine gamle elever. Han kontaktede mig, han havde været at se en forestilling, jeg lavede. Ja. Og så skrev han til mig bagefter, han havde syntes, og så skrev jeg, jamen Preben, hvorfor kommer du dog ikke op bagefter? Jamen, det kunne han ikke lide, og så videre. Så skrev han, må jeg ikke i stedet for have lov til at invitere dig på frokost? Så tænkte jeg, det kan sgu være meget sjovt. Ja. Fordi ellers normalt kan jeg jo ikke huske de gamle elever. Nej, det er klart. Men ham kunne jeg godt huske. Ja.
Så jeg var ude at spise frokost med ham og tale om det. Det var faktisk sjovt. Ja, det må det have været. Ja. Det må det have været. Men så du kunne godt lide at være lærer? Jeg kunne godt lide børnene. Ja. Jeg tror ikke, jeg var en dygtig lærer. Altså fordi jeg var... Jeg tror... Jo, på nogle punkter tror jeg sådan set, at jeg havde fundet ud af det. Fordi jeg var jo ikke sådan en struktureret lærer. Der var mange af mine kolleger, de havde jo lagt en årsplan og ja. Faldt ud af og evalueret og alt sådan noget. Jeg kørte mere på intuition, og så havde jeg den grundopfattelse, at man lærer ikke noget, hvis man ikke har en oplevelse samtidig. Nej. Altså, det skal være med en... Hvis man ligesom har en oplevelse, så kan man lære hvad som helst. Ja. Hvis det ikke er en altså oplevelse i alle ords betydning, ja. Ikke? Det er sådan, man... Og så noget, jeg også bilder mig ind, og som faktisk har fulgt mig til i dag, når jeg har været instruktør på forestillinger, det var, hvor meget vi vokser, når folk har tillid til os. Mm. Jeg eksperimenterede dengang med, at når man skulle give de der karakterer, det var jo 13-talsskalaen, ja. Og der var så en elev, der ikke var særlig god, og så havde været til 6, men han havde så karakteren 6-8, var middel dengang. Ja. Og så tænkte jeg, jamen, jeg egentlig skulle han have, der er lidt fremskridt, man kan godt forsvare at give ham 7. Ja. Men så prøvede jeg en gang for sjov at give ham 9, og så skrive, hvor kan man mærke, at du rigtig har fået fod på det, og du interesserer dig for det her, det er dejligt at blive ved på den måde. Næste gang, der skulle give karakter, så var han 9 værd. Sådan. Og det har jeg oplevet, og det har jeg brugt meget, når jeg har instrueret, og jeg synes faktisk altid, at det giver resultat. Det der med, at man lige pludselig siger, gud, de siger, at jeg er god til det her. Jeg får noget anerkendelse. Så vokser man. Ja. Så får man tiltro, og så bliver det interessant, hvor man siger, jamen det kan jeg jo godt. Nej, hvor er det sjovt. Det er meget undervurderet. Ja. Det tror jeg på. Og når jeg ligesom har skulle give tilbagemeldinger til det, der hedder noter efter prøverne, ikke, ja. Hvad man siger, sådan, så har jeg sagt, det er langt vigtigere at påpege, hvad der er godt, gjort godt, end hvad der er gjort forkert. Ja. For der er mange, der siger, nu finder vi alle fejlene, så vi kan få rettet dem. Det er også fint. Men man skal fandme sørge for at sige, og hvor var det godt der? Ja. Der var den der jo, for satan. Det er jo sådan, at vi bliver sådan noget. Det, ja. Ved at, det er jo så ranker ryggen sig, og ja. Det er... Det, man kan sige, på den måde var jeg sgu en udmærket lærer, men jeg var ikke sådan en struktureret Nej. Lærer. Så var jeg jo i Grønland i 2 år. Ja, som lærer jo. Som lærer. Ja. Var jeg, det var fordi, jeg ikke... Jeg var ung og uerfaren. Jeg ville bare gerne til Grønland. Ja. Det var fint, ikke? Og så kom jeg op... til en lille bygd 40 km ind i bunden af Uummannaq Isfjord. Ja. Der boede 170 mennesker. Og det er helt, som man siger, omskåret fra afverdenen. Altså, kan man sige, der var jo ikke internet. Der var Nej. Ikke... Der var ikke vi havde ikke engang telefon. Der var en lille radiotelefon nede hos udstedsbestyren, og det kunne så bruges i nødstilfælde og sådan noget. Men det her, selv radioen var der jo meget dårlig forbindelse via Island, men man kunne næsten ikke høre noget. Der var det der store, berømte jordskredsvalg i 73, tror jeg det var. Og efter jeg havde snedet mig til at høre, hvordan det valg var gået, så gik jeg i 14 dage og troede, at Glistrup var blevet statsminister i Danmark. Altså, så dårligt var forbindelsen. Det var da, jeg undskyld, men... Ja. Ja. Og det var der, kom der... Der var post hver tredje, fjerde uge, ja. Men det er jo sådan set meget forudsigende. Det er jo den forretningsmodel, der nu er blevet overtaget ja. På snor, ikke? Jo. men altså, det var meget... Men der må jeg sige, der skulle jeg så op og undervise, og det er en lang historie, men, så den vil jeg spare dig for, men det var fuldstændig sindssygt med danske lærere i en grønlandsk bygd. Og der kun var nogle stykker, der talte gebrokken dansk, resten talte grønlandsk. Ja. Og jeg talte ikke grønlandsk. Og han havde ovenikøbet sagt til mig, du må endelig ikke lære grønlandsk. Ham, der ansatte mig inde i Grønlandsministeriet, hed det dengang. Du må endelig ikke lære grønlandsk. Fordi det ødelægger det hele, fordi grønlænderne skal vide, at hvis de vil dig noget, så foregår det på dansk. Det er sådan en noget tvang. Altså. Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg fik besked på, at jeg måtte ikke lære grønlandsk. Så kom jeg derop.
Og da jeg har været der i 7 dage, så har jeg været til 5 fester. Og grunden til, at det kun blev 5 fester, det var, at jeg blev så syg af den 5., så jeg ikke kunne komme til de 2. Jeg blev modtaget med åbne arme. Ja. Og så positivt. Igen, ligesom det der, jeg siger, hvis man bliver modtaget med forventning. Vi vil jo alle sammen gerne leve op til, hvad andre forventer af os. Ja. Ikke? Vi vil nødt til skuffe. Så da man kunne mærke, at de sagde, nej, nu er han kommet herop, så vil han da garanteret prøve at finde ud af, hvordan det er at være her. Og jeg siger dig, jeg begyndte at lære grønlandsk med sammen, altså som en gal. Det kan man jo ikke lade være med, altså. Jo, det er der sandelig mange. Nå. Det er de færreste, der har været i Grønland, der kan tale grønlandsk. Okay. Ja, det er rigtigt. Men du kan jo, altså. Det er blevet lidt rustent. Jo. Det ligner sådan mig ved at stå og høvde en grønlandsk efterhånden. Jeg kan godt være lidt flov, altså, men ellers. Nå, men jeg ville jo ikke vide det. Jeg ville jo ikke nej, men det er på grønlænderne. Ja, det vil men altså, de, jeg kan jo godt føre en samtale, og ja. Sådan, ikke? Så det er godt, de tilgiver, at det så er lidt upoleret. Ja. men det gør selvfølgelig noget, at jeg ikke har, men jeg har haft det som daglig sprog. Så jeg vil sige, at de 2 år, de har været totalt afgørende for min personlige udvikling, for ja. Min... altså, jeg lærte ikke dem noget, men de har fandme lært mig noget. Det kan jeg hilse dig at sige. De har præget hele mit... Altså, jeg har en stor taknemmelighed over for Grønland. Det har betydet så utrolig meget for mine holdninger, mine synspunkter, min måde at nærme mig verden og mine medmennesker på. At det er det smukkeste sted i verden, og det er ikke engang noget, jeg gider diskutere. Nej, der har jeg en stor taknemmelighed til de mennesker deroppe. Og jeg forsøgte meget, jeg havde jo hundeslæde, jeg havde 21 hunde, det er sådan set 8 for meget, men jeg okay. Nu synes jeg. Men om foråret, når der står saltvand oven på isen, så er det nu meget godt, fordi deres poter kan ikke tåle at køre dagligt, så man skal kunne skifte ud, ja. Og man er nødt til at køre dagligt. Så, men det var fuldstændig idiotisk, at jeg var, det var derfor, jeg tog hjem, ja. Fordi ellers var jeg skulle blive, fordi jeg overvejede at blive deroppe som fanger, men jeg var ikke dygtig nok. Altså, jeg var simpelthen ikke dygtig nu. Jeg har fanget meget, jeg har fået. Det var længe, før jeg fik en sæl, men så gik det ellers ok. Og fiske kan være idiot, jo finde ud af. Det var virkelig grønlandske præmisser, ja. Fanger bygget virkelig. Og man havde jo også det der med, at der var 2 perioder, hvor vi var totalt afskåret. Fordi der er lige en periode, hvor de der 40 kilometer mellem øen og så ind til Uummannaq, der også er en ø, der var i november, der var der en 14 dage, 3 uger, hvor isen endnu ikke var tyk nok til, at man kunne køre på hundeslæde, men den var for tyk til, at man kunne sejle. Okay. Så der var simpelthen lukket af i en periode. Og jeg kan huske, et af årene, der var det, havde de deres indkøbspolitik nede i butikken, var lidt uheldig, og hele bygden led en del i den periode, for det er ikke så sjovt, at når, hvis der kommer sådan en 3-ugers periode, hvis der så 4 dage i periode sker, det er, butikken lever tør for lokumspapir. Det er meget uheldigt. Ja, det er det. Og folk får sådan et langt længselfuldt blik. Jeg ved ikke, hvordan jeg havde klaret mig, hvis jeg ikke nede i kælderen under skolen havde haft et arkiv med de gamle A4. Jeg ved ikke, hvordan de andre klarede sig. Nej. Men jeg synes, de gik og kiggede sådan lidt længselfuldt mod fladfiskene. Ja, hold op. Ja, det er jo sådan noget, man ikke kan forestille sig, at man kan løbe tør for. Ja, men det kunne man altså der. Det kunne man godt, ja. Flemming, det får mig til at tænke på, fordi røget sild, den kom jo egentlig lidt, for det var din ret nummer 2. Ja. Det giver sig selv, det var under de der revyer, der har I jo så spist. Når vi ikke spillede, så spiste vi røget sild. Ja. Det står i en særlig glans. Men så har jeg skrevet her Grønlands spørgsmålstegn, fordi hvad var din livret på Grønland? Den grønlandske kogebog hævdes at være verdens tyndeste, fordi okay. Den består af 2 sætninger, der hedder... Hvis det bevæger sig, så skyd det. Hvis det ikke bevæger sig, så kog det. Okay. Altså grønlandsk, man kan sige, den grønlandske gastronomi, der må man jo sige, at det var jo dengang i de små bygder, altså nede i Nuuk og sådan noget, var der jo butikker, hvor der kunne også opstå mange situationer, men ikke, at man kunne stort set få, hvad man kan få herhjemme. Ja. Og det kan man stadig i meget mere udbredt grad, men altså butikken i
Og til flest mad, meste mad, skulle vi jo fange eller fiske selv. Ja. Og så havde butikken krudt og kugler og ræb og lidt stof og cigaretter. Ja. Og bajer indtil de løb tør. Normalt midt i november. Okay. Ikke? Og første skib kommer først i juni. Ikke? Åh, det er uheldigt. Så ja. Derfor, ja, så laver har man det, der hedder hjemmebrygget øl, der hedder imjak. Ja. Som smager, det er jo sådan noget, man laver. Det laver de sådan i hjemmen, og så er det forskelligt, hvordan man laver det. Det meste af det, det smager sådan lidt som brakvand rullet op med gær og sprittabletter. Ikke? Altså, det, men det virkede, og vi havde nogle pragtfulde fester. Det var, ja, det var så godt. Så det kunne noget. Ja, og hvis man ligesom skal sige, der er jo meget grønlandsk proviant, som er fantastisk, at fordi det er jo det reneste sted i verden. Ja. Luften er ren, vandet er rent generelt, ikke? Altså især dengang. Ja. Men stadigvæk er det jo er der jo nogle kvaliteter, altså grønlandsk lam, grønlandsk rensdyr og sådan noget. Det er jo smager jo så godt, men sådan noget havde vi jo ikke op nordpå. Nej, nej. Der var jo ikke der var lidt rensdyr, men det var inde midt på noget, der hedder Nusvar. Så det var ikke, altså det var jo meget sæl og... Ja, og fisk jo. Og fisk. Ja. Noget af de bedste fisk, man overhovedet kan skrave sammen. Altså, ja. jeg skulle fange minimum 21 kilo fisk per dag i gennemsnit. Kilo? Ja. Kilo? Shit. Ja. Ja. Minimum. Fordi jeg havde 21 hunde, og de skal have et kilo fisk om dagen. Okay, ja. Så det skulle jeg have minimum. Så gjorde man jo det, at man fangede mere, når man var ude, og så havde sådan en stor tørrestativ, hvor de hang til tørre. Ja. Man gjorde de der kæmpe hellefisk, de er jo så store, sådan der omkring. Og dem skar man jo så midt over, og så havde man sådan en lang stang med et søm for enden, som man kunne sætte op, og så kunne man stå sådan og balancere, og så vippe den der store fladfisk op over stangen. Og noget af det værste, der kunne ske, det var, hvis den røg af sømmet, og så faldt ned, og så... Ja. Og halen klap, så fik man sådan en hue på. Ja, okay. Det var sikkert, ja, syn. Ja, ja, men jeg, der var mange ting, som jeg havde svært ved at spise. Altså, ja, sælkød er vidunderligt, synes jeg. Ja. Valkød selvfølgelig også. Og mange af de der fugle ryber, når man fik ryb, nogle fantastiske ryber. Okay. Der er så meget godt, man kan se. Men jeg er engang blevet tilbudt, når man står og gør sælen i stand, ja, så er det jo tit, at det er en stor venlighed at blive tilbudt øjet. Hvor man jo øjet? Gør, øjet, sæløjet. Ja. Det ser jo ganske småt ud, men det er på størrelse med en billiardkugle, når det kommer ud. Ah. Og der er jo det, man så laver med en ris, og så... Det kan jeg ikke få mig til. Jeg havde ellers det princip, jeg spiser, hvad der bliver sat foran mig. Der var jeg nødt til at sige nej. Men rå sællever kan jeg godt synes er fint, ikke? Altså rå lever? Ja. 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 Det, jeg kunne godt tænke mig at komme til Grønland, men skal man stadigvæk spise de ting der? Nej, nej, man kan bare lade være. Ja, okay. Og der er jo masser, altså især de store byer, der er knage med nogle køkkener, der vil noget nogle steder, ikke? Altså, ja. I Lulisæt ligger der er jo ovenkød. Lige syd for i Lulisæt, der er der jo en, der har fået en Michelin-stjerne i en lille bit bygd. Okay. En lille bit bygd. Ja, ja. Det er godt. Ja. Det er sådan... Men du var jo deroppe for at være lærer. Ja, og det var en dårlig idé. Altså, ellers var jeg nok blevet der. Jeg var meget glad for at være der. Jeg var glad for fangsten, jeg var glad for at køre slæde, jeg var glad for alt. Jeg var også glad for børnene, jeg var meget glad for menneskene. Det har været totalt... For mig er... Jeg har en stor taknemmelighed til Grønland og de mennesker, der bor, og jeg har stadig kontakt med dem. Altså, ja. Det er jo noget af det fine ved Facebook, kan man sige. Ja. Der er ikke en uge, hvor jeg ikke får et billede deroppefra, så jeg kan følge med i, hvordan gangen er. Nu kender jeg jo, nu har jeg venner deroppe, og det er jeg sgu holdt ved. Men jeg har lært så meget om mennesker, og af min tænkemåde, og hele min måde at se på verden og på andre mennesker, er totalt påvirket af de 2 år der. Så jeg har lært utrolig meget. Men som lærer har jeg ikke lært dem noget af betydning overhovedet. Altså. Er du sikker? Vil de også sige det? Ja, det tror jeg. Nå. Nej, det ved jeg ikke. Nej, fordi det tror jeg som egentlig ikke. Det er jo venlige mennesker. Ja, men nu holdt vi lige en pause. Ja, det var fordi telefonen ringede. Ja. Og så kom du til at høre, jeg har
Nu vil jeg fortælle om den, jeg havde før den, du hørte, fordi det var den første... Altså ringetonen. Ringetonen, ja, fordi jeg fik lavet en ringetone, som er et citat fra en af de tv-julekalendere, vi kom til at lave. Nå, og, ja. Og den ene af dem, der spillede Jesper Christensen, vores gode skole, Jesper Christensen, han spillede den falske julemand, der så stod nede på St. Croix, og så kom der en pelikan flyvende, og så kom der en klat på ham. Og der har jeg så en rasende Jesper Christensen, der brøler, hvad er dog det? Hvem er det, der skider på julemanden? Det har været min ringetone okay. I lang tid. Ja. Så efterhånden, så nu synes jeg, det var for meget, og så bliver, hvis den kommer til at ringe, når jeg står i køen i brusen. Ikke? Altså, ja, det er ikke så godt. Men nu har jeg fået erstattet, det er faktisk også fra en julekalender, og det er sjovt nok fra den første af de tre tv-julekalender, jeg har været med til. Og det er vores gamle kollega Poul Bundgaard, som spillede sognerådsformand. Og da vi skulle lave de optagelser, der sad han jo over sognerådsformand, og der havde vi sørget for, at han skulle have sådan en dirigentklokke, som var en koklokke, som man så skulle ringe med. Så da vi skulle optage, og vi stod ude på location, så opdagede vi, der var ikke den der, hvad hedder den der? Den der inde i knebel, eller heller, nej, hvad fanden? Nå, men den der inde i, der får det til at ringe. Den var der sgu ikke. Okay. Og vi tænkte, og teknikken prøvede lige, kunne de lave et eller andet, og de kunne ikke finde ud af. Men, og det er jo dyrt, og tiden går. Ja. Og så sagde Poul Bundgaard, jeg siger sgu da bare ding og ling og ling. Så her man hører en rasende Poul Bundgaard, der hisser sig mere og mere. Ding og ling og ling og ling. Ding og ling. Det er den, jeg har. Det er den, du hørte. Ja, okay. Nå, hvor var vi? Ja, hvor var vi? Altså, vi var jo på Grønland, og du mener ikke, at du lærte dem noget. Så du tog hjem fra Grønland? Ja, det gjorde jeg med. Altså, blev du fyret som lærer? Nej. Okay. Det tror jeg. De var der ordentligt så venlige at sige, at de var kede af det. Og okay. Men jeg synes, at jeg i virkeligheden gjorde skade, fordi det var kulturelt forkert. Med danske læger i grønlandske bygder. Vi kan tale om det i de større byer. Ja. Men i grønlandske bygder, at sende en i starten kun dansktalende mand op til folk, hvor de fleste kun er grønlandstalende, og tro på, at de kan undervise deres børn. Det er jo knald i låget. Ja. Forsøgte jeg jo virkelig, på trods af de anbefalinger, jeg havde fået hjemmefra, at lære sproget. Og så kom jeg op i at finde det som fornuftigt daglig sprog. Ja. Og der er rester tilbage, så jeg kan tale sådan et meget værd stor høvd i den grønlandske. Og du vil godt kunne snyde mig jo. Ja, altså. Ja, men det kan jeg med mange ting. Det tror jeg var stort. Ja. Nå. Derfor tog jeg hjem. Jeg synes ikke, jeg kunne være det bekendt. Nej. Jeg overvejede at blive derop og ville gerne leve som fanger, for jeg elskede at køre hundeslæde. Jeg elskede at fange og fiske og gå på jagt og sådan noget. Jeg kunne godt lide. Men jeg var simpelthen ikke dygtig nok. Altså, man skal være vokset op med det, hvis man skal. Det er så specialiseret. Mm. Men altså, da jeg fodrede mine hunde sidste gang, jeg er tyvude, så jeg var sindssygt. Det var slemt. Altså. Men Grønland har jo aldrig forladt dig. Nej, det har det ikke. Det har det ikke. Altså det er i mit liv, der har sat det største aftryk overhovedet. Og jeg vil næsten sige, sådan som verden udvikler sig, sådan som jeg synes, at det hele bliver lidt mere konfrontatorisk, det bliver mere, altså hvad skal man sige, tingene bliver ja eller nej. Ikke? Altså jeg er jo vokset op i en tid, hvor fotografierne var i sort-hvid, og tankegangen var i farver. Ja. Og nu er det mit indtryk, at det er omvendt. Okay. Så jeg synes, at tiden er blevet mere rå. Ja. Og mere overfladisk. Og jeg har prøvet at bo et sted, hvor ting tager tid. Ja. Og det har sat sig som totalt. Det præger mig sjovt nok mere og mere. Ja. Vi skal hjem til Danmark, og det kom du jo så også. Ja, ja, og så blev jeg skuespiller. Blev du det med det samme der? Ja, der gik sgu... Eller underviste du også? Jeg kom hjem i 75, så blev jeg skuespiller i 79. Ja, okay. Så der gik... Du var lige lærer lidt. Jeg var lige lærer lidt herhjemme, ikke? Ja. Og jeg var også de første 2 år, der prøvede jeg ligesom at gøre begge dele, men det holdt jo ikke. Altså, Ej, det kan man ikke.
Nej, ikke fordi dengang var der kun ét fjernsyn, og lige så snart man havde lavet noget, så var man jo verdensberømt næste dag. Ja. Og det kunne jeg jo, altså i øvrigt, det der med at folk kendte. Det er jo noget af det bedste ved, at man er blevet ældre, og nu er nogle andre, der er moderne. At den der totale kendthed, ja, den var jo voldsom dengang. Og det, jeg kunne slet, jeg, altså det var virkelig, det er og bliver aldrig mig. Altså, du har ikke gjort det for at blive kendt? Nej, for nej. Sindssygt. Det har altid været en kedelig biomstændighed. Jamen, hvad var det så, der drev det? Jamen, det var det der med at stå på en scene og kunne meddele sig til folk, få dem til at le, få dem til at synes noget. Ja. I starten var det at få dem til at le. Ja. Færdig arbejde. Ikke? Altså, senere har jeg jo så, hvor revyen blev til teater og sådan noget, og blandingsmodeller og så videre. Så har jeg jo syntes, at latteren er sådan et dejligt befordringsmiddel for tanker. Ja. Fordi vi bliver mere åbne af det, vi bliver mere... Altså, der er mange, der siger, altså, det er jo noget dummeste, vi er. Det er, at der er sådan... Man, jeg tror, der er forskel på sjov og alvor. Der er mange, der siger, er det sjov, eller er det alvor? Og hvis det er sjov, så skal det være rigtig sjov, fordi nu er vi fri, nu skal vi rigtig grine. Og hvis det er alvor, så må der ikke lave sjov med... Fordi så bliver det jo plat. Og det er jo tosset, fordi sjov og alvor er jo ikke modsætninger. Sjov, det er vejen ad hvilken. Det er en måde, man kan fortælle noget alvorligt på. Man kan også fortælle noget være pjat, ja, men det er en måde, det er sgu da ikke det modsatte af alvor. Et af de mest relevante programmer, der kører i TV, jeg tager hatten af, Jonathan Spang. Ja. Det burde tages meget mere alvorligt, fordi der, han har researchen i orden. Det er også det, jeg har prøvet. Jeg har lavet skuespil om Irak-krigen, om vores nye samfund, hvor der skal være plads til andre etniciteter osv. Nogle af vores store, alvorlige diskussioner herhjemme har jeg forsøgt at bane vej ved hjælp af latter. Mm. Jeg lavede en sammen med... det var på Folketeateret. Og den spillede også på turné. Vi har også spillet i Sønderborg og spillet over hele landet. Den hed Mogens og Mahmud, og handlede om en, hvad man vil sige, indvandrer og en tyk etnisk dansker. Også. Ja. Og, så, og der fik jeg Omar Masuk, hvis du kender ham. Ja, det gør jeg. Nu er det jo blevet en god ven, men dengang havde jeg bare set ham optræde og sådan noget. Og så skrev jeg den ene hovedrolle til ham, og den anden hovedrolle til mig. Der var også nogle ordentlige skuespillere med, men det var også to, der havde de store roller. Der skrev jeg den der Mogens og Mahmud, som jeg så også senere skrev i bogform. Ja. Og den også gået godt i Frankrig i oversættelse og sådan noget. Som tog fat på en humoristisk måde om de konfrontationer, vi har. Og vi var grovere mod både muslimer og kristne og jøder, og jeg skal komme efter dig, end Muhammed-tegningerne nogensinde har været i nærheden af. Ja. Men vi gjorde det i komediens form. Og der opdagede vi, at når vi tog, den var både på turné og på Folketeateret, og rundt på turnéen, der teaterlederen, de sagde, nej, den der forestilling, der kommer lige pludselig folk i teateret, som aldrig har været, vi har aldrig set dem i teateret før. Der kunne sidde sådan en tyrkisk familie i deres stiveste pus. Vi kunne se dem ned i salen, selvom lyset var slukket. Ja. Altså, og inde på Folketeateret, der sad de jo ned i billetkontoret. Der spillede vi jo i 2,5 måneder, tror jeg det var. Og der kunne de i den periode, for der var jo mund til mund, der kunne de se, at dem, der købte billetter, perkerfrekvensen var stigende. Jeg har fået lov til at sige perker, vil jeg bare sige. Altså, så ingen shitstorm her? Nej. Nej. Ja, perkerfrekvensen var stigende, og når vi så nogle gange holdt vi debatter bagefter, og der var det gennemgående, at de sagde, nej, hvor er det dog dejligt, at I også tør lave sjov med os, fordi så føler vi os inkluderet. Ja. Det er ens bedste venner, man kan sige de groveste ting til, fordi vi vil gøre. Og på samme måde føler man sig inkluderet, hvis der er nogen, der vil give gøre sig den ulejlighed at lave sjov med en, ikke? Ja. Og der er den der nye krænkelsesbølge, som jo kommer af noget, og som, det skal jeg ikke underkende, men den, vi skal jo bare en tur i den anden grøft, det er jo den forfærdelige umoden måde at reagere på, for eksempel, at der laves sjov. Ja. Fordi det kan, hvis man, noget andet er, hvis man gør nar, det er jo slet ikke det samme. Det er noget andet, ja. Ja, altså, det, jeg synes, der skete noget med den danske humor omkring årtusindskiftet. Der synes jeg, der skete noget, hvor den danske humor blev til hån. Ja.
Og så kan den jo ikke bruges. Så kan den jo ikke bruges som forsonende. Ikke til det i hvert fald, nej. Så kan man bruge den til, hvis man synes, det er sjovt at pege fingre. Men humoren er for mig at se et fantastisk instrument. Men desværre i vores 1-1 samfund, som vi har i dag, hvor vi har, hvor man meget gerne vil, altså hvis vi gerne vil i medierne med et eller andet, så nytter ikke noget, at vi kommer med en ordentlig forklaring på et eller andet, for eksempel den forestilling, vi skal lave. Men hvis vi siger et eller andet, der kan få pisset i kog hos nogen, så står der, Flemming Jensen raser. Ja. Det bruger de meget, det der raser. Ja. Så kan man, så, altså, hvis der lige pludselig er, jeg har lige skrevet en roman, der hedder Breve til Mogens, som jeg har lavet som en brevveksling mellem en farfar og et barnebarn, der som 19-årig får et kønsskifte. Og det vil sige, at jeg går ind og så laver det som en humoristisk ting. Og jeg har fået så mange dejlige henvendelser fra folk, der hører til LGBTQ og så videre, plus, og jeg skal komme efter den gruppen, som igen siger, hvor er det dejligt, at du laver sjov med det. Ja. Altså, og det er også en generationsbog, hvor jeg laver både de der 19-årige, de kan jo være forfærdeligt dumme, for at sindssygt mand, altså ikke? Ja. Og så min aldersgruppe, vi kan jo også være forfærdeligt dumme, er jo sindssygt mand. Ja. der er mange, der kommer, nu er jeg ude og holde foredrag om det en gang imellem og snakke med folk, og jeg kan mærke, hvordan vi kan tale om meget mere betændte emner ved, at vi forholder os godt og lunt til tingene. Min gamle, desværre nu afdøde, min bedste ven i det liv, Jesper Klein, han havde et valgsprog, fordi han var en gammel tysk adelsslægt fra Sverige. Okay. Ja, fra Sverige. Og han havde et våbenskjold, der hang ud i entréen. Og der stod på latin selvfølgelig, men oversat betød det, intet uden mildhed. Okay. Så det er jo en meget smuk måde at nærme sig til hver brandpunkter. Ja. Intet uden mildhed. En gang imellem kan man have lyst til at slå i bordet. Det gjorde Jesper også, som en tid. Hvis det var. Han havde nogle ting, hvor han... han var jo også idiot, altså et eller andet. Det er vi vel alle. Ja, det er vi alle sammen. Så nu svæver jeg lidt ud af... Ja, men... du må lige holde mig fast. Jamen, jeg tager dig lige tilbage med en betragtning. Ja. Flemming, jeg har siddet og tænkt, mens du nu har fortalt det her. Så kan det er jo pænt af dig. Man kan godt undertænke, eller hvad hedder sådan noget, underlægning. Du fortæller i skolen, at du giver en højere karakter til en, for at få ham til at yde mere, altså for at få ham til at forstå i virkeligheden faget. Ikke? Er det lidt det, du også har brugt i dine tekster og sådan noget, at du har kildet os der, hvor vi godt kan lide at blive kildet, for at få os til at forstå det, du egentlig vil sige? Jeg synes ikke, det er den samme. Jeg synes ikke, det er ikke den samme effekt. Nej, det er, jeg har tit brugt det der i vise og især og sådan noget. Der har jeg brugt det, at jeg meget gerne vil fortælle det på en morsom måde. Ja. Og det har jo den effekt, at så er der jo en stor risiko for, at der er mange, der simpelthen aldrig opfatter, hvad jeg egentlig mener. Okay. Siger, oh, no, det er jo sjovt. Ja, det er jo sjovt. Ja. Så lader du mærke til, at jeg egentlig var meget uforskammet. Det var da vældig morsomt. Så jeg siger, ja. Altså, vi har jo fået et surfersamfund, hvor vi surfer på tanken. Vi får så meget, det kan jeg jo mærke. Der er ikke... Øjet har vundet over øret. Ja. Sådan så ord skal siges meget firkantet og uden for mange nuancer, hvis man vil have folk til at høre efter. Ja. Det er en meget trist meddelelse. Øjet opfatter med det samme, og i det øjeblik, der er en, der kommer i sjovt tøj, så kan det meget let komme til at skygge for det vedkommende siger. Altså hvis der er et eller andet. Der var en forestilling, jeg havde for mange år siden, vidunderlig forestilling, skrevet Woody Allen. Og Woody Allen har lavet nogle af de mest vidunderligt begavede replikker osv. Den spiller jeg på Odense Teater. Men der er jo også sådan nogle slapstick, at han vælter alle chipsene, og det pumper lige pludselig. Der er både slapstick, og så er der nogle vidunderlige intellektuelle replikker. Og den har jeg spillet 4 gange med års mellemrum. Hvis man tager den første og den sidste gang, hvad har der været imellem der? Der har jeg 20 år. Okay, ja. Der kunne jeg helt, der kunne man måle det, at
første gang, der lå folk som gale af, de lå pænt af det hele. Det var en stor, det var, han er jo skide godt. Den hed Played Against Sam, Meyer Bogart. Ah, ja. Ja, vidunderlig forestilling. Første gang, der lå folk meget af de der vidunderlige replikker. De lå også, når jeg væltede chipsene og så videre. Da jeg så kom hen op mod 18-20 år senere, da jeg så var den fjerde udgave, det var på Bellevue Teatret, der kunne jeg helt klart mærke tiden, fordi nu lå de ikke så meget af ordene, hvorimod de lå som sindssyge af, at jeg væltede chipsene. Det er nemmere at forstå. Altså, vi vil have det nemmere. Jeg tror, vi er blevet dummere. Ja. Ja, det er jo i virkeligheden frygteligt. Ja, det synes jeg, men nu kommer jo den der kunstige intelligens, og det er måske i sidste øjeblik. Det kan vi jo. Ja, det kan være. Lad den hvile der, så hopper vi lige tilbage, fordi nu du er blevet skuespiller, du er blevet kendt overnight, ikke? Altså, fordi der var ingen kanal. Ja, der var det var aldrig sket i dag. Nå, det skal der skal man fandme lave mange ting. Og det er jo kun tv, der tæller. Man kan have spillet på det Kongelige Teater en hel karriere. Ja. Der er ingen, der opdager det. Nej. Jamen, det er faktisk man kan have skrevet 23 romaner. Det er heller ikke deroppe der. Nej. Men hvis du er med i en selskabsleg på TV2, så siger du, det er en kendis, der går. Ja, lige præcis. Ja. Men det blev du jo. Ja. Det har vel også været fordrende for mere arbejde, tænker jeg. Ja, det har det været. Det har det været fantastisk, og jeg kan da mærke det. Jeg har det jo bedre nu her, hvor det er andre, der kører med klatten. Det er jo klart, der er en udskiftning. Ikke? Jeg laver jo heller ikke fjernsyn mere. Nej. Og sådan noget. Det holdt jeg op med omkring år 2000 faktisk. Ja. Fordi jeg synes, det var helt forkert, alt det, de lavede. Altså, okay. Jamen, det var ligesom, altså, det er, Danmarks Radio var blevet alt for langt og kompliceret et ord. Ja. Så derfor kører man det jo ned til det, at du kan se, de kalder, tør jo heller ikke kalde det aftenshowet længere, for de siger, folk kløjs i det, det hedder AS. Ja. Fordi man siger, det er for stor en udfordring, så er det langt ord, det må man da ikke gå sådan lige. Men der kan jeg mærke det der med, at nu er jeg jo ikke så moderne mere, fordi nu er jeg også, fordi jeg primært laver teater og skriver bøger, og folk kan stadig, men det er som regel, de siger, det har med risengrøden. Altså, siger de. Ja, den hænger ved. Ja, den hænger ved. Og det, man har jo selv skabt det, så man kan jo ikke brokke sig over det. Man skal være glad for det. Jeg kan huske, det var Lone Hertz, der sagde, Flemming, jeg brokkede mig lidt over det der. Ja. Som skuespiller skal man være glad, bare folk kan huske en for én rolle. Okay. Det er jo også rigtigt nok. Og det kan man jo også. Og Flemming, jeg må også med skam erkende, at... vi hedder jo det samme, det er jo ikke det, jeg vil med skam erkende, men det er, at det er jo som Nisse, at du kommer ind i mit liv på et eller andet tidspunkt, da jeg jo så, det ved jeg ikke, for jeg kan ikke huske, hvornår de kom, men det var jo der i start 80'erne, ikke? Nissebanden, eller var det midt 80'erne? Vi lavede den først i 84. Ja, okay, så midt 80'erne. Ja. Men inden da havde jeg været Dr. Femmer på TV, på børne-TV. Okay. Det var der, jeg kunne mærke det. Altså, at der skete noget. Ja, for satan. Fordi hver fredag klokken 5, så havde jeg sådan 10 minutter af skille år i træk. Det var Søren Krav Jacobsen, der havde fået mig ind. Og så steg han af efter et stykke tid, og så var det mig selv, der skrev de der. Ja. Der havde jeg hver fredag klokken 5, og der, fordi der, og der var jeg en figur, der hed Dr. Femmer. Der havde jeg tænkt, for det var jo DR. Og det betyder også doktor, det er forkortet for doktor. Og det blev sendt klokken 5. Altså, ej. Jeg er doktor 5. Ja. Men der var en tossefigur i alpehue og briller og sådan noget. Det, jeg ved ikke. Halvdelen af det var improviseret. Altså, det var virkelig, det var jo en legeplads, men jo også en skole for en mand, der ikke var uddannet til det. Men, jeg kan huske den der kendthed, hvis man taler om det. Det er rigtigt, den fik jo... Endnu et tag, og den første julekalender, for der var der jo stadig kun én kanal. Ja. Der blev Lunde jo så kendt, den næse, jeg hed Lunde. Og det havde jeg altså meget svært ved. Jeg ikke sådan, og jeg kan huske Jesper Klein og jeg, vi havde været inde på en skole og holdt foredrag om et eller andet. Og så da vi skulle ud, så stod der 500 børn med sådan en... Og de ville skrive autograf. Og jeg stod og sagde, at jeg må finde en bagudgang, jeg kan ikke klare det. Og det var jo den korte periode, hvor jeg faktisk var mere kendt end Jesper, altså kan man sige. Og jeg sagde, hold kæft, jeg holder det ikke ud. Så sagde han, ved du hvad, du skal holde op med at skæve dig, sagde Jesper. Du skal lade være med at skæve dig. Du går bare derud. Tænk dig om, du skal skrive Lunde
Tænk, hvis du skulle have skrevet Niels Henning Ørsted Pedersen. ja, det er noget nemmere jo. Ja. Det er noget nemmere. Men det kørte jo, kan man sige, at der blev lavet hvor mange nissebander? Jamen, vi har lavet 3x24 jo, ja. Kan man sige. Og jeg var gladest for den tredje, den der hedder Nissernes Ø. Jeg tror nok, folk generelt er gladest for den, der hedder Nissebanden i Grønland. Ja. Den har jeg så også lavet som teater, hvor jeg har kaldt den Nissebanden i julemandens land, fordi lige pludselig, jeg holder jo foredrag rundt omkring selv, og jeg er samtidig chokeret over, hvor lidt folk ved om Grønland. Ja. Og tænkte, gud, det lød efterhånden, som om de fleste havde deres referenceramme om, hvad Grønland er fra vores gamle julekalender. Ja, prøv at tænke. Og det er jo forfærdeligt, fordi det ville svare til, at man lavede optog et eller andet på Frilandsmuseet, og lød det være synonym med. Så jeg vil ikke have, at, fordi det er jo et mytisk land, det er jo, ja, er jo julemandsland. Så derfor lavede jeg det i, vi har spillet den 2 sæsoner på Odense Teater og 2 gange i Cirkusrevyen. Ja. Nu her, og jeg er meget glad for den, og det er nok en af de eneste. Men der spillede jeg ikke selv den der Lundefigur. Nej. Der kunne jeg få lov til at spille, da jeg var instrueret, og så havde jeg lavet en lille rolle til mig selv, hvor jeg skulle spille Fifi Jørgensen. Ja. Ja, for det var, da jeg skrev den, de to roller, jeg bedst kunne lide at skrive, det var Herr Mortensen, den ældste næse, og så Fifi Jørgensen. Ja. De replikker kunne jeg godt lide at skrive. Men så kommer der på et tidspunkt, hvor du tager og flytter til England. Ja. Hvad kom det af? Det kom i meget høj grad af det, vi taler om før. Jeg kunne ikke holde ud og have mistet min anonymitet. Okay. Det var den ene ting. Ja. Der var 2 ting. Men det var meget ubekvemt for mig. Det var ikke rart. Og når jeg stod i kø nede ved kassen, hvis der så var en kassedame, der gjorde et eller andet forkert, så tog jeg ikke brokke mig, fordi så var der nogen, der sagde, nå, det er ikke fint nok til herren. Eller så, altså, jeg ved sgu ikke engang, om jeg har oplevet det, men jeg har været bange for det. Ja, og det er jo nok. Ja, det er nok. Så det var den ene ting. Men så var der jo også det, at man kan sige, og det er jo sådan lidt privat, men det er jo, der er jo ikke noget forkert i noget af det. Altså, det var jo der, hvor jeg blev skilt og gift igen. Og på det tidspunkt, og vi er tilbage i 85, der var det jo sådan, at rent økonomisk er skilsmisse jo en hård ting, og dengang var det især, hvis man var så uheldig at være mand. Der var virkelig forskelsbehandling, kan man sige der, ikke? Så nu er vi jo inde i noget privat, og det, så det kan jeg ikke sådan. Du ligesom trækker selv stregen. Men bladene ville jo meget gerne skrive om det. Altså, det er jo, skilsmisser er jo sjovere, end hvis man laver 15 store forestillinger på Det Kongelige Teater. Det er jo det. Og jeg fik nogle af de der, jeg kan huske, der var en gammel, sød ugebladsjournalist, der hed, hvad fanden hedder det? Jeg havde lige før. Nå, han død nu. Ja. Hans Henrik, eller nej, hvad fanden var det? Ej, det er fuldstændig vanvittigt. Men det er jo noget af det, man får sværest ved. Men han ringede, så sagde han, jeg hører, at du er ved at blive skilt. Og sådan noget, så sagde jeg, ja, ved du hvad? Vil du ikke godt lade være at skrive om det? Vi kan ikke tåle det lige nu. Nej. Jeg er simpelthen ikke. Bukserne holder ikke. Altså, men jeg ved godt, det er dit arbejde, og du skal. Ja, jeg er også ked af det. Og så sagde han, kan vi ikke lave en deal? Hvis du nu lader være med at skrive om det, så lige så snart der kan skrives, så ringer jeg til dig som den første overhovedet. Så sagde han, det er så i orden. Så jeg bliver nok skilt ud på redaktionen, men nu, det er i orden. Og det gjorde jeg så. Og det holdt han, eller? Det holdt han, men efter ganske få dage, så ringede telefonen. Og nu skal jeg lade være at sige, hvad det var for, men det var fra en konkurrerende ugeblad, der ringede og sagde, Dags du, vi sidder her nede på Strandmøllekroen, kunne du ikke have lyst til at komme ned og fortælle lidt om det? Nej, det har jeg virkelig ikke. Du altså, sagde det samme. Det var altså gør ondt lige nu her. Det er selvfølgelig må jeg stå model til at komme. Kan du ikke vente? Nej, altså, ved du hvad, jeg synes, du skulle komme herned, for vi skriver det under alle omstændigheder. Har du ikke lyst til at have indflydelse på, hvad der skulle stå? Så kørte jeg ned i Strandmøllekroen. Ja. Og så fik han den. Og i hele den der forvirrede halløj, gjorde jeg ikke mere ved det. Fordi der var ligesom nogle
hensyn, der var vigtigere end journalister på Ugebladet. Ja. Men det betød jo, at ham, den der overholdende mand, som jeg havde aftalt med, at han skulle lade være at skrive, og så ville han være den første, han kunne så lige pludselig se historien i konkurrenten, og han blev skældt huden fuld ind på redaktionen. Ja. Fordi jeg havde ikke mit hovedgud, jeg havde lovet ham, altså der var 10.000 ting altså omkring, når man bliver skilt med børn og sådan noget på det du tidspunkt. Du havde trods alt vigtigere ting. Jeg havde vigtige ting, men samtidig var det da synd for ham. Han, det er jo fandens til noget at lære, at det kan ikke svare sig og opføre sig ordentligt. Ja. Hvorimod det kan betale sig ved en gadedreng, han skider ikke, som ham der gjorde. Jeg vil ikke sige navnet, selvom han er død nu. Det var på tide. Det var så for... Og hele den der skilsmisseopmærksomhed. På det tidspunkt tjente jeg jo rigtig, rigtig meget. Og min derværende ekshustru, eller min hun var fast job, skolelærer og så videre. Men jeg havde jo haft en stor indtægt, for det der var lige pludselig kommet som et boom med alt det der med optræder, tv og sådan noget. Men vores indtægter, de går jo sådan her, så man kan ikke bare regne det ene fra det andet. Men de mennesker, der sidder på rådhusene, de ved jo ikke, hvad det vil sige, at lønninger svinger. Nej. Det ved de ikke eksisterer. Det vil sige, når han tjener så meget, så bliver I jo idømt at betale. Altså, det korte er et mild. Altså, dengang midt i 80'erne, der skulle jeg hvert år tjene 500.000, før jeg startede på nul for mig selv. Ah, hold da op. Fordi dengang var der også hustrubidrag. Og der var så det ekstra smarte ved det, og hustrubidraget, det var stort. Mm. Jeg havde det jo lidt, jeg var freelancer, jeg var ude for køkken, og den anden sad i fast stil. Ja. Nå, men jeg sagde bare ja til alt. Jeg skulle bare ud. Det var det også værd. Men altså, kan man sige, men dengang var der så det, at skattevæsenet havde den holdning, at hvis folk blev skilt, så det gør jo ikke ondt. Det er jo lidt som at få en hæl i øjet, sådan en skilsmisse er jo for alle parter. Ja. Hvis det så er en mand, så skal man huske også lige at dreje hælen rundt. Så man havde det, at hustrubidrag kunne dengang, nu kan det, dengang kunne det ikke trækkes fra. Så først blev pengene beskattet af mig, hos mig, så røg de over til min ekshustru, hvor det, der var tilbage, blev beskattet en gang til. Ja. Det var sådan, man behandlede folk, der lå ned, kan man sige. Og det der med, at jeg skulle tjene 500.000 i midten af 80'erne, det var mange penge. Ja. Før jeg overhovedet startede på nul for os selv. Og det der med, at jeg så oven i kødet ikke kunne trække det der fra, det kunne jeg ikke klare. Nej. Så fandt min revisor ud af, at hvis jeg flyttede til England, så kunne jeg trække hustrubidraget fra. Okay. Og ganske vist, det meste af min indkomst kommer fra min optræden. Og den foregår jo i Danmark, så der har jeg været afbeskattet hele tiden. Ja. Og uanset hvor fanden jeg bor, for det var her pengene blev tjent. Ja, ja. Hvorimod, den del, som jeg skrev, jeg sad jo og skrev i England. Ja. Så det var så engelsk skat. Okay. Og der kunne jeg modregne så meget der nu, for der tjente man jo ikke så meget på. Men der fik jeg... så meget, så det kunne betale de der helvedes mange flybilletter, både til mig og børn og sådan noget, og tilbage. Ja. Så det var simpelthen, dels var det noget rent pekuniært, og dels var det noget med, og vi boede på i en lille bitte engelsk landsby, derude, hvor kraverne ikke nænder at vinde. Altså, jeg er helt nede på sydkysten, helt over ved Cornwall, altså det er virkelig, Agatha Christie kunne dreje om hjørnet når som helst. Ja, okay. Vidunderligt, helt stille, og lille bit by, og ingen kendte os. Nej, det har været dejligt. Det var så dejligt. Og den overvågne seer vil have set, at der ligger en bog derovre. Og det er jo ikke en, du... Ja, det ved jeg da ikke. Er det en, du har skrevet? Den her? Ja. Nå, jeg troede, det var den der. Nej, det er en, jeg har skrevet. Nej, det var fordi, du sagde, at jeg skulle finde en livret. Nu spørger du om flere. Ja. Og hvis jeg ligesom siger, hvis jeg skal finde en livret, så er det den, jeg skal lave den her om et par dage, for jeg besøger mit voksne barnbarn. Han skal forkæles. Det er en Fettini di Manzo alla Sorrentina. Det lyder ikke ret engelsk. Nej, kogebogen er købt i England. Ja. Men det italienske køkken ser os ikke så meget, men vi har faktisk haft lange skriveperioder, når jeg skulle skrive bøger. Der har vi siddet nede hos Anna Maria,
lige uden for Amalfi i en lille by, der hedder Scala, der ligger oppe i Bjørn. Der havde hun Villa Giuseppina. Og hun, der har vi været i op til en måned ad gangen og sådan noget, og kommer der meget. Og det er... der er vi sådan kommet meget ind i italiensk madlavning. Ja. Og den der fettuccine, di manzo alla sorrentina, det er meget, meget godt kød, der så er skåret i nogle skiver, og så er det vendt i hvidløg og i masser af olivenolie. Og der skal bruges løg, der skal bruges en masse olivenolie, så skal det blive hvidløg, og så italienske, altså nogle tomater, som man roughly chopped, og en masse oliven, og så lidt krydderier og sådan noget. Og så laver man en der. Ja. Det smager godt. Det smager godt. Ja. Så det fik du i hvert fald med dig hjemme fra England. Ja, fordi en kogebog, altså nu fortalte jeg, det er Italien, der tog den ind, men kogebogen har vi faktisk købt i England, for det var der, vi fik fokus på at lave mad. Og der havde vi, der er så mange, der taler om, når man taler om kærlighed og sådan noget, der er det for at sige, at soveværelset, det har meget at skulle sige, det har også en vis ting. Men der er ikke noget sted, kærligheden blomstrer som mit køkken. Nej. Og vi var nygifte, og vi kunne gå sammen og lave mad nede i vores engelske landkøkken der. Det var dejligt også, fordi det åbnede op for et vis spiritusmisbrug, og det er jo altid rart. Altså, ja, fordi de har jo den der engelske 5 o'clock tea, og den konverterede vi til 5 o'clock gin and tonic. Okay, ja. Fordi der skete jo en livsændring, fordi i hele de der 4 år, der havde tanken var, at jeg kun skulle skrive, men det kunne holde jo altså ikke, fordi jeg ville ikke kunne skrave penge sammen, men jeg synes jo også, det er sjovt, jeg kunne godt lide det. Men, så jeg fløj mere frem, og det var også derfor, vi endte med at tage hjem efter 4 år, for der var vidunderligt. Men bukserne kunne ikke holde til det økonomisk, så... Fordi det kostede jo også en flybillet, og vi boede 300 km fra London. Så det var lidt af en køretur, altså, kan man sige. Ja. Men da vi kom derover, der var de ingredienser, man kunne købe i danske butikker og dansk madlavning, den var meget mere forankret i vores danske tradition, end den er nu. Det var lige efter... der, at det så begyndte at brede sig ud. Men da vi kom over, det var en gammel kolonimagt, vi kom over i. Det vil sige, at der var jo alle formåder, især indisk mad, åbnede vi op for. Men på grund af, at de har haft alle disse kolonier, så var der også en madkultur, som ikke kun ytrede sig i restauranterne, men også i det udvalg, der var af ting, man kunne købe i ganske almindelig supermarked. Ja. Så man har hjemme skulle finde en eller anden specialbutik. Og det gjorde lige pludselig de ting, man havde. Så begyndte vi sådan at og lave, det er sådan en italiensk ret, vi lige faldt, som jeg synes, det er ikke min kones yndlings, hun synes, der er for meget olivenolie, det bliver for fedt. Okay. Ja, men hvis man tæller min livret, så tror jeg, det er den. Men, det var sådan et kulinarisk, lige pludselig kom til at fylde meget, fordi det betød jo også, at når jeg var så lidt på teatret, som jeg var i de 4 år der, så betød det jo, at vi lige pludselig fik vores aftener. Ja. Og det vil sige, at det kunne svare sig, altså, når man så kommer hjem, og når man sådan spiller ret meget på teater, som jeg jo har gjort i mange, mange år, så er det centrale måltid, det er jo natmaden. Ja. Det er fordi, man skal ikke spise for meget før en forestilling. Man bliver tung og tyk, altså det nytter ikke noget. Og så siger jeg, man bliver også tung og tyk, hvis man spiser natmad, men det skader ikke forestillingen. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Flemming, vi er jo sådan danset sådan lidt rundt om din... det, du er mest kendt for, altså som skuespiller, din karriere der, men det, jeg egentlig også vil med det her, det er jo at finde din livret. Altså, det er jo sådan et ord med to betydninger i virkeligheden. Ja. Så jeg synes, resten, det kan man læse om i din udmærkede biografibog. Jeg har læst I ly af latter, men du har lavet mere end den, ikke også? Ja, men det er den eneste, der... Jeg har lavet 23 romaner. Ja. Det nu regner jeg den med som roman, og der er også nogle af dem, der er novellesamlinger, men de fleste er romaner. Hvad vil du have, jeg skal sige om det? Altså, jamen, det er... Du skal egentlig ikke sige så meget, men den kan man i hvert fald læse, hvis man vil i dybden. Ja, altså de står jo på bibliotekerne i hvert fald, og også i boghandler og sådan noget. Men der har jeg jo... Det der med, når man... Hvis jeg skriver en alvorlig roman, så er det meget tit, jeg ikke overhovedet bliver anmeldt, fordi jeg siger, alvorligt, det er godt, det har med risengrød. Altså, det er jo sådan...
den smalsporede tankegang, man siger, når han er placeret der, hvis man så laver noget andet. Det er derfor, du kan se, de der to, der står derovre, det er to franske litteraturpriser. Ja. Fordi mine bøger går så godt i Frankrig. For dernede, der tror, at de ved ikke, at jeg bare er en sjov mand. De tror, at jeg er en ordentlig forfatter. De vil have taget røven på dem. Der er ingen, der ved, at jeg... Ja. Det var det frygtelige i virkeligheden. De siger, ikke? Jeg har været fire gange, har jeg været nede i Frankrig og taget rundt. Og tale om, hvor de taler om mine bøger og så videre. Ja. Og jeg vil sige, ah, det er ham med risengrund. Det er godt. Nej. Og det er jo nok noget med, som man plejer at sige, ånden flyver lavt på de danske kulturredaktioner, men de forstår at dukke sig. Ja. Og således med en dejlig, spydig Flemming Jensen-bemærkning, vil jeg sige tusind tak, fordi du vil give os din livret. Og tak fordi du har givet kører over. Ja, altid gerne. Godt.